Det første møde i mørkerummet venter. Her skal alle deltagerne samles og for første gang opleve at date uden at kunne se. Der er så en plante her, eller for, tror jeg. Der er så et eller andet. Nu er der så ikke nogen plante mere. Hej, 2 mennesker der. Jeg har byens billigste løg. Det er direkte ude fra Grøntorvet. Det kan dem med hjem til i aften. Jeg er helt sikker på, at I gør succes, hvis I kommer med den. Hvad med en omgangspølse her til aften? Det er simpelthen bare... Det er Københavns bedste. Og ved du, hvad det er? Det er simpelthen også det billigste. Det er lige til grillen i aften. Bare der skulle ske et eller andet. Man kan have sex, mens lyset er tændt, og det ikke hele tiden skal være om aftenen, og det skal være slukket, der skal være mørklægning, skal det Mor! Mor! Ja, slap du af for fanden. Jeg laver også andet end at rende dig i røven, ikke? Ja, slap du af for fanden. Jeg laver også andet end at rende dig i røven, ikke? Hvad er der? Hvorfor er mit hår blevet tidsgult? Ved du godt, du også kan afblege det helt med brandoilde? Ja, eller klor. Nej, ikke klor. Du er da ikke rigtig klog. Det æder sgu da din hovedbund. Det er der nogen, der har stukket deres hår ned i kloret. Ja, så skal de æde med dem på sygehuset, for deres hud bliver ædt op. De er da syge låg, hvis de gør det der. Nå, men det troede jeg bare, man kunne.